Vi elsker alle sammen vores forældre, og vi kan vist ikke komme udenom, at de er de mest belastende personer i ens liv. De trykker på de knapper, de kan, og de sætter grænser for en og siger nej. Men selvom de er de mest irriterende og belastende mennesker i ens liv til tider, så alligevel er de bedste, man har, og man kan ikke undvære dem. Der findes mange forskellige opdragelsesmetoder. Der er nogen, der siger meget sådan ja og tænker, at folk de skal bare prøve eller børnene de skal bare prøve grænserne af, og så må de se, så lærer de nok af deres fejl. Mens der er andre, der siger meget nej og meget sådan overbeskyttende. De kaldes vist også curling-forældre. Og de er meget sådan, at det må du ikke, for du kan komme til skade af det, i stedet for at man bare siger, så laver du nok det til næste gang. Selvom du var lille, så var det dine forældre, du så op til, og du dem, du helst ville være sammen med, og dem, du elskede allerhøjst, og du er dem, du søgte accept fra. Men så når du sådan bliver ældre, så er det meget sådan veninderne, der kommer i første række, og festerne, og sådan noget, men det er stadigvæk ens forældre, man vil have accept fra, fordi hvis du kigger på dine forældre, og du får det skuffende blik, eller direkte siger til dig, at de er skuffede, så rammer det en meget hårdt, og det kan tage på en meget hårdt. De hyggeaftener, du havde med din familie, og de aftener, hvor du så meget film og sådan noget der, de bliver tit udskiftet med venindeaftener, hyggeaftener, fester og alt sådan noget. Men det er ikke så meget med familie mere, fordi du er blevet teenager, og vennerne er i første række. Det er en del af livet, og det er ikke noget forældrene tager så hårdt på, og man lægger ikke selv mærke til det, men man sætter meget forældrene til side. Der er meget forskel på familier. Altså, jeg kommer f.eks. selv fra en meget kernefamilie. Vi er 2 børn og 2 forældre, så det er meget firkantet. Og der er ikke så mange problemer. Min mor er sådan ret pædagogisk, og min far han prøver også at være den, han er gammeldags. Men så er der også de andre familier, hvor der f.eks. kan være en voldsom skilsmisse, som kan ødelægge forholdet til et af forældrene, eller kan ødelægge barnet fuldstændig. Og så er der også nogen, der ikke har et så godt forhold, og måske kommer fra en kernefamilie. Og så der er meget forskel på familierne. Men ja, jeg er glad for, at jeg selv voksede op i en kernefamilie.